Hej, mit navn er Dværg Jens, og jeg er i gang med at optage en film om dyrene i zoo. Og nu er jeg nået til løven, og det I vil se nu bliver optaget. Og der vil også stå, hvornår jeg starter med at optage og slutter med at optage. Men lad os nu komme til sagen. Er du manden med skægget fra løvernes konge? Jeg taler med en løve, og denne løve har spist en lille dreng, der hedder Ansgar. Løve, hvordan gik det her til? Hvad i Jungs hovedes navn laver du her, knægt? Løve kunne have spist dig. Nå, men nu tager vi hjem, og næste gang vi skal i zoo, må du ikke komme med. Når du løber ind til løve, så vi kan spise dig. Men nu kommer du hen til mig, og så går vi helt en lang vej fra Frederiksberg til Hvidovre. Er du med? Men jeg vil se på alle dyrene. Men når du kommer hjem, skal Vilhelm også spille på sin elgitar. Det var historien om løven i zoologisk have. Næste uge kigger jeg i mit skab med optaget DVD-film, hvordan dem, der er mindst 15 år, fejrede deres 15-års fødselsdag. Hej.